Okay, så vidt jeg har forstået det, at jeg skal kort redegøre for at fortælle nyhedsjournalism genre. Og altså, så vidt jeg har forstået igennem timerne, vi har haft om det, så er det fordi, at det er meget mere beskrivende. Altså, man skal ligesom forestille sig, at man selv er journalisten, der var med til stedet, da begivenheden ligesom fandt sted. Derfor kan journalisten, altså mig, få langt flere detaljer og meget mere beskrivende. Formålet ved hele den her nyhedsjournalistisk er at få læseren til at føle sig til stede, som om at det ligesom var dem, der var her, når de ligesom læser det. Ja, og så skulle jeg præsentere min analyse af uddraget af Puk Damgaards fortællende nyhedsjournalistisk bog, Ser du månen, Daniel? Og jeg har valgt analysepunkterne resumé, miljø og tema. Og bare lige et meget kort resumé, så handler det om den her rigtige historie om den danske fotograf Daniel Rye, som tager til Syrien for at lave noget arbejde, men ender med at sidde som gidsel i 398 dage hos terrororganisationen Islamisk Stat i Syrien. I uddraget er der meget fokus på Justin Foley, som var den anden dansk journalist, der havde været i gidsel i længere tid end Daniel, og ender med at blive skudt ud i den syriske ørken. Og i det her uddrag, vi læste, handlede det meget om, at Daniel der skulle til hans begravelse osv. Og så miljø, der er miljøet i den her fortælling jo sjovt nok i Syrien, og det hele er meget sådan råt og hårdt igennem hele bogen, men også filmen. Der er meget sådan kolde scener, altså barske scener, og utroligt hårdt miljø. Og der er også hårde oplevelser af småbørn, der ligesom står med store farlige våben og holder vagt. Og der er selvfølgelig også blodige scener, da Justin Foley bliver skudt, og ellers også bare når de sådan bliver slået osv. Og tema, der har jeg så valgt at vælge 2, for jeg ikke rigtig kunne beslutte mig for, hvilket jeg synes er bedst, men der er både tilbageholdte gidsler, eller at Gud passer på dem. Det er godt nok 2 vidt forskellige, I know, men jeg synes bare, at det var svært at vælge en. Men på den ene side, så handler det jo om det her med, at der er flere gidsler, der bliver holdt tilbage. Og da det er baseret på en virkelig historie, så er jeg da ret sikker på, at der stadigvæk er ballade i Syrien, stadigvæk med gidsler osv. Og så Gud passer på dig, valgte jeg, fordi at også Daniel og de fleste andre kommer ud derfra i live, dog efter ubeskriveligt hårde tider, men at man ved ligesom, at der er en anden side, altså en bedre udgang, og at man ligesom skal tænke på, at der altid er en, der har hånden om dig. Altså Gud. Ja, det var hvad jeg havde at sige.